Building Green har netop holdt en to-dagesmesse i Aarhus, der jo godt besøgte mange forskellige parter fra byggebranchen. Både arkitekter, ingeniører, producenter og andre interesserede var mødt talstærkt op på messen, hvor det centrale emne var at få mere bæredygtighed ind i byggeriet. Et af messens højdepunkter var en paneldebat, hvor det blev diskuteret, hvordan man i højere grad kan bruge træ i byggebranchen. Her gav blandt andet stadsarkitekt i Aarhus, Steven Willesi, sit bud på, hvordan fremtiden for træbyggerier i Danmark tegner sig. Han blev flankeret af andre faglige kapaciteter, blandt andet Jens Samdrup, sektionsleder ved NCC, Ola Jonsson, arkitekt ved CF Møller, Peder Fynholm fra Teknologisk Institut med flere. Mange tak. Først vil jeg sige tak for at holde Building Green og Indebygger i den konference her i Aarhus igen. Det er åbenbart en kæmpe succes med mange mennesker her, så vi er glade for at få det fagfolk til Aarhus på den her måde. Jeg er her egentlig, tror jeg, fordi jeg vil gerne skubbe lidt til det her innovative, bæredygtige byggekultur. Vi står i et meget spændende tidspunkt i byens udvikling, hvor bæredygtighed bliver en større og større integreret del af vores tænkning. Det er ikke kun et spørgsmål at være i Danmark. Vi har vores naboland, Sverige og Norge, som kører bare ud af i forhold til at lave det her projekt, og jeg er har været medlem af en netværksgruppe i Växjö i Sverige i nogle år, hvor det er sådan ligesom tre byen i Sverige. Og de har national politik omkring det her, og selvfølgelig også en bypolitik. Og jeg synes, det sætter på det, og det er selvfølgelig også det er en nation, som har tre. Det har vi sandelig også. Og det her med den naturlighed, er at man ikke tendenserer til at gå over til den her eksempelsamling, man har, hvor man ved, at der er de her to-tre forskellige konstruktioner, man kan vælge, og så ved man, at man får ud af det. Dem har vi ikke helt på samme måde i træ. Altså, vi skulle have en eksempelsamling, som man ligesom kunne tage et udgangspunkt i, og så aktørerne lidt ved, okay, når jeg vælger det her, så kan jeg bygge 6 etager og få det og det ud af det.